Hey alle sammen, velkommen til vloggen. Det er et stykke tid siden, jeg har vlogget. Jeg har været rigtig, rigtig syg faktisk, haft en masse med halsen og lungerne og sådan noget. Men ja, har stadig lidt på stemmen, som I nok kan høre, men jeg er begyndt at få det bedre, så det er rigtig godt. I dag er der i videoen i samarbejde med EcoFlow. Det er den her powerbank, som jeg faktisk har brugt et stykke tid. Det var også de billeder, I så i starten. Der var jeg på Agersø sammen med min søster og med familie, og fik testet den her godt af. Så den vil jeg lige bruge lidt tid på at snakke om i starten af vloggen her, og så kommer jeg til at lave en lille Q&A. Som I nok ved, så er jeg super optur over alt, hvad der har med tech at gøre. Det her det er en af de fedeste ting, jeg har fået længe. Det er virkelig noget, som jeg har brug for i min hverdag som fotograf. Den her powerbank, der kan køre 220 volt, som I kan se her på bagsiden. Så kan man altså tilslutte helt almindelige 220 volt stik, og så kører den helt op til 2200 watt. Det svarer faktisk til de fleste elkedler, man kan køre på den. De ligger typisk omkring 2000 watt. Udover det, jamen altså på min tur til Agersø med min søster, der fik jeg også lagt alle mine batterier op. Der kan I se her, nu kan jeg lige prøve at teste af her. Så trykker man lige der, bum. Og så skulle der meget gerne komme hul igennem, det kan I se, det gjorde der der. Super lækkert. Og bare lige for at vise jer, hvor meget power den faktisk kører ud, så har jeg også en toaster med her. Så kan I høre, så begynder blæseren inde i selve powerbanken at køre, fordi nu skal den selvfølgelig køre lidt flere watt. Men lige nu, den her, den er på, 57 watt, det kan I se, der kører den altså. Så den er god på campingferien eller på en rasteplads, hvis man lige vil bag i bilen have sin powerbank stående og gerne vil køre et eller andet højt output ud på noget strøm. Jeg kan se på den her toastmaskine, der kan den køre en hel time på en fuld ladning. Den er ikke helt fuld ladet. 91% er den nu. I næste uge, der kører jeg en tur til Norge. Jeg tager simpelthen bare min bil, og så kører jeg op nordpå. Og så finder jeg en campingplads, og så kommer jeg til at lave et par vlogs deroppe fra. Der skal selvfølgelig også den her powerbank med. Det er en virkelig, virkelig god ting at have på sådan en tur, fordi jeg skal også have en køleboks med. Det brugte jeg også på Agersø. Det er virkelig rart lige at kunne køle sin mad ned hele tiden. Også når man holder stille med bilen, når man ikke lige kan bruge det her 9 volts eller 12 volts batteri. Udover det, så kan man faktisk lade powerbanken op med et 12 volts stik til bilen. Det er virkelig rart, sådan så ja, kører man langt, så kan man stadig have sin powerbank kørende på det. Udover det, så har den også lidt forskellige stik her i fronten. Der er de her almindelige USB stik 2.0, og så har den faktisk også det nye USB-C, som er sådan en lynlader, hvor den faktisk kører helt op til 100 watt. Det her er blandt andet brugt til min drone, som har det her lynopladning. Man kan også bruge det til sin telefon, hvis man har en iPhone af nyere model, og gerne vil lynlade til det. Men nu vil jeg pakke den sammen, den skal lige lades, og så er den faktisk klar til turen til Norge. Jeg har lige fået købt mig et telt her til turen, og det er The North Face. Du kan godt have et ordentligt telt. Faktisk da jeg var på Agersø, der fik jeg købt et pop-up telt, og da jeg skulle pakke det sammen, så kunne jeg simpelthen ikke få det sammen, og så fik jeg ødelagt det, desværre. Så nu har jeg så bare købt et almindeligt telt her. Det har et ret højt vandtryk, fordi jeg ved, at det kan blive ret dårligt vejr, det område, jeg skal være i. Og så kan det også klare ret meget vind, så det er bare lækkert. Så er det blevet tid til en lille Q&A. Jeg har lavet et opslag på min Instagram. Hvis I ikke allerede følger mig på min Instagram, så håber jeg også, at I vil gå ind og følge mig der. Der er også en masse fotocontent og ja, nye annonceringer, når der sker ting på min YouTube-kanal. Men jeg har fået en del spørgsmål. Jeg skal prøve at svare på de fleste. Det første her, det er fra Sebastian Thor, der spørger, hvad er dine planer for fremtiden? Jeg er super glad, som det går lige nu. Jeg har egentlig ikke sådan nogle rigtige sådan nogle fremtidsplaner som sådan. Jeg vil bare gerne fortsætte med det, jeg laver pt. Så er der en her fra Maus, der spørger, hvor skal du hen næste gang, du skal ud og rejse? Den næste tur, det er som sagt til Norge. Den glæder mig rigtig meget til. Jeg kører op til en nationalpark, sådan rimelig langt op, og kommer til at lave to vlogs deroppe fra. Udover det, så ved jeg også, der kommer noget Atlantis rejser i efteråret. Der får jeg nogle opgaver der. Og ja, så tænker jeg også en rejse sammen med Futte i efteråret. Vi har snakket om måske at køre en tur til Schweiz. Jeg ved ikke rigtigt, om det er det, vi har besluttet, men i hvert fald, vi har i hvert fald aftalt, at vi skal lave et eller andet sammen i efteråret. Så er der en fra Malte, der spørger, hvordan går det med drømmen om at leve i en van? Jeg må nok indrømme, at jeg er kommet en smule fra det der med at leve i van. Jeg er faktisk rigtig glad for det sted, jeg bor, og også have min virksomhed sådan rimelig tæt på, at have en base med det. Det jeg bare gerne vil, det er at have vanen, så jeg har friheden til at komme ud og lave noget mere rejseindhold. Det er drømmen på sigt.
de her vans, den, eller den van, som jeg gerne vil have, den er rigtig, rigtig dyr. Så ja, jeg går stadig og sparer op til det. Der kan godt gå noget tid endnu, før jeg får den. Så er der en fra Malte Sandbæk, han spørger, hvad er det, der driver dig til at blive ved med at lave videoer? Det er helt sikkert min interesse for at tage fotos og lave video. Det er sådan primært, det, der er nogle gange, det vil jeg også indrømme, så er lysten der måske ikke altid. Men så er det ligesom, hvis man får et eller andet nyt udstyr, eller en eller anden sådan ting, jeg gerne vil lære noget omkring foto, så er det ligesom, så driver bloggen mig også den her vej. Jeg må også sige, når I skriver ned i kommentarfeltet, at I elsker mine videoer, det er også virkelig noget, der er med til at motivere mig at lave mere indhold til jer, helt sikkert. En anden motivation, det er helt sikkert også musik. Hvis jeg føler mig sådan uinspireret i forhold til at lave video, så lytter jeg gerne til noget lækkert sådan cinematic musik. Og så, ja, så ligesom så kommer idéerne også med video. Så det her med musik og video for mig, det er sådan, det fletter meget sammen. Så er der en fra Jesper, der spørger, har du nogle fremtidsplaner? Jeg har sådan svaret på det. Der er ikke sådan noget sådan lige specifikt, der rammer sådan lige nu. Jeg kunne ikke, jo, hvis det er sådan med rejseindhold, så kunne jeg virkelig godt tænke mig at komme til Grønland. Det er et. Og så kunne jeg godt tænke mig at komme på sådan en trekkingtur til Himalaya-bjergene, hvor man kommer op til basecamp. Det er nok de to rejser lige pt, som er sådan de helt store drømme at komme til. Udover det, så ja, selvfølgelig også USA, som mig og Fuld har snakket om i et stykke tid at tage tilbage til. Så er der en fra Willy Wonka, der spørger, hvad var dit allerførste kamera? Jeg kan ikke huske, det første kamera, jeg havde, det var sådan et lille bitte lommekamera med Video 8. Jeg kan ikke huske modellen på det, jeg kan heller ikke huske, hvad det var. Jeg tror, det var JVC eller sådan noget. Og så mit første kamera til min YouTube-kanal her, det var et Nikon D3200. Var udmærket sådan til at tage billeder og lave video primært. Så er der en fra TM Wedding, der spørger, hvad er din holdning til Sony A7 IV? Bør jeg smide 20.000 kroner for det? Jeg synes helt klart, det er en af de bedste kameraer i forhold til prisen for Sony. Man skal nok være opmærksom på, at det ikke er så stærkt på videosiden. Det er sådan primært et rigtig, rigtig godt fotokamera. Jeg mener, det skyder med 61 megapixel, så det er virkelig, virkelig høj opløsning. Jeg havde det også med til Egypten for ikke så lang tid siden. Det er virkelig et godt kamera. Hvis du vil se en anmeldelse på det, så ligger der faktisk en anmeldelse her på kanalen. Jeg mener, det er sådan cirka 7-8 videoer tilbage eller sådan noget. Så er der en fra Magnus Troels Hansen, der spørger, hvad er dit dyreste kamera? Mit dyreste kamera, det er mit Sony A1. Det er det her, jeg mener, det står til, hvad er det, 56.000 eller sådan noget. Så ja, det er lidt dyrt, men det er mit erhverv, det er det, jeg lever af. Jeg lever af at tage billeder, så jeg vil ikke gå ned på udstyret. Grunden til det her, det er så dyrt. Det er, at det både er stærkt på videosiden, men også fotosiden. Så ja, så har det sådan en masse features og sådan noget. Så det er blevet mit primære kamera nu faktisk. Så er der en fra Andreas, der spørger, hvad er dit yndlingskamera? Jamen, det er det samme Sony A1. Det er helt sikkert blevet mit favoritkamera at bruge. Så er der en fra Julius Stage, der spørger, hvornår begyndte du at fotografere? Hvilke kamera bruger du? PS, elsker dine videoer. Ja, svaret til, hvilke kamera bruger, det har jeg svaret på. Og hvornår jeg begyndte at interessere mig for det, det gjorde jeg meget tidligt. Allerede da mig og Nicky lavede videoer sammen helt tilbage fra 7-8 år eller sådan noget. Der var sådan en fascination for det her med udstyr og det at kunne filme sig selv og filme andre ting og sådan noget. Det synes jeg var vildt fascinerende. Så det startede ret tidligt, sådan allerede omkring første klasse eller sådan noget. Så er der en fra Yusuf, der spørger, får vi ikke snart flere rejsevlogs? Jo, nu kommer der i hvert fald to vlogs fra Norge, og så kommer der også ydermere noget indhold sammen med Fulde også i efteråret. Og så kommer der faktisk den her tur med Atlantis rejser i november. Ja, starten af november at den er planlagt til. Så er der en fra Magnus, der spørger, hvad svarede Vingegaard? Jeg tror, du tænker på det opslag, jeg lavede på Instagram. Jeg var ude, da Vingegaard vandt Tour de France, så tog jeg ind til Rådhuspladsen og tog nogle billeder der. Og så sendte jeg faktisk billederne til ham. Så ja, han har ikke lige svaret. Jeg ved, at han ikke bruger sine sociale medier særlig meget. Og han har sikkert også fået tusindvis af content fra alle mulige andre. Så ja, det var egentlig bare lige for sjov, jeg lige sendte billederne, for jeg synes, de var blevet ret fede. I kan lige se dem her. Hvad har du af planer for resten af 2022? Jamen, fortsæt virksomheden. Der er rigtig, rigtig godt gang i den. Lige nu der er det sådan bryllupper, jeg bruger rigtig, rigtig meget tid på. Det kan I se på Instagram, der ligger nogle gange lidt billeder og opgaver fra de ture der. Så det der tiden går rigtig meget med, og så har jeg fået kontorfællesskab sammen med Fulde. Og ja, vi sidder på kontoret sammen, så det er sådan det hverdagen går med. Så er der en fra Kasper, der spørger, hvad er din bedste linse-objektiv? Jamen, det er, jeg tror, det må være mit 50mm. Den her, den er jeg virkelig, virkelig glad for. Det er nok det objektiv, jeg bruger mest. Så kan I sætte fokus på det her, så kan I se det. Jeg ved ikke, om det kan sætte der. Og grunden til, at jeg godt kan lide det, det er, at det giver så sindssygt meget slør i baggrunden, fordi det går helt ned til en f-stop på 1,2, og så kan det lukke rigtig meget lys ind. For mig at se, så giver det sådan nogle ekstra kreative muligheder, så jeg er virkelig, virkelig glad for det her. Har jeg et objektiv, hvor jeg sådan virkelig skal kæle på billederne, så hiver jeg altid det her objektiv frem. Så er der en fra Mark, der spørger, hvad kan du bedst lide ved Costa Smeralda?
Det var så roligt, I kan huske det. Ja, det er pizzeria, som ligger her i byen, og jeg og mig Fudi, vi bestiller næsten altid dernede fra, når vi sidder til forhold. Jeg tror, det må være den, der hedder salatpizzaen med kødstrimler, eller den med bolognese kødsovs ovenpå. Den er også rigtig god. Så der er en fra Christoffer, der spørger, kan du måske komme med en video med DJI-redigering, hvor du giver tips til klippe og så videre. Ja, helt sikkert. Jeg kan godt prøve på et tidspunkt lige at give nogle tips til droneflyvning og sådan noget. Jeg har lavet det før her på kanalen, men der er rigtig mange af jer, der spørger om det tit, så jeg kan godt lave en video med det igen snart. Så er der en fra Hansen, der spørger, hej Rønne, kunne du tænke dig at besøge Singapore på et tidspunkt? Ja, det kunne være rigtig fedt at rejse i Østen. Det har jeg ikke gjort så meget faktisk. Jeg har været i Kina, men ellers så har jeg ikke været sådan rigtig i Østen, så ja, det kunne jeg også godt tænke mig på et tidspunkt. Så er der en fra Mille, hun spørger, spiller du stadig guitar, eller har du stadig guitarundervisning? Nej, jeg stoppede faktisk med guitarundervisning for cirka 2 måneder siden. Nu er jeg begyndt at få så travlt med fotoopgaver, så jeg har ikke tid og føler ikke sådan overskud til at have det ved siden af. Men jeg har også gjort det i rigtig, rigtig mange år, faktisk al den tid, jeg har haft min egen kanal. Jeg tror sådan noget 7 år har jeg undervist, og så før det, der underviste jeg også på en musikskole. Men ja, nu føler jeg ligesom, at jeg vil fokusere på nogle andre ting, så jeg er lige stoppet med det. Men jeg spiller stadig guitar, har min guitar hængende, hiver den frem en gang imellem og nyder at spille på den. Så er der en fra Mads, der spørger, min mave kan ikke lide chili mere. Får du nogensinde voldsom mavesmerter af meget stærk chili? Ja, der er visse chili, jeg ikke kan så godt tåle. Det er de her stærke, syntetiske chilier, der sådan ryger over de her 2 millioner skovel. Jeg er ikke et supermenneske, selvom det godt kan se sådan ud nogle gange på videoer. Så har jeg også en limit. Specielt dagen efter, der kan det altså virkelig gøre ondt. Så ja, jeg synes, de helt stærke, der syntetiske, de er virkelig slemme. Så er der en for Knud, der spørger, har du nogensinde været i Grønland? Nej, desværre. Vil det rigtig gerne. Den er på top 3 over de rejser, som jeg rigtig gerne vil i fremtiden. Så er der en fra Philip, der spørger, hvad gjorde du efter folkeskolen? Lige efter folkeskolen, der startede jeg på en produktionsskole med film-tv-linje, hvor jeg gik i et års tid, fik rigtig mange gode venner og lærte sådan lidt basic omkring film-tv-produktion. Og derefter, der startede jeg så på gymnasiet. Så hvis man er interesseret i omkring det her sådan noget, film og tv, så kan jeg virkelig anbefale de her produktionsskoler. Dem ved jeg, der er en del af rundt om i landet, der tilbyder de her linjer her. Så er der en for Patricia, der spørger, har du en kat? Yes, jeg tror, hvor ligger han? Jeg tror, han ligger inde og sover nu. Jeg vil helst ikke vække ham. Men ja, jeg har en rød hankat. Han er 9 år. Fik ham sammen med en ekskæreste en gang, og så overtog jeg ham. Og ja, bare sindssygt glad for ham. Virkelig dejligt her selskab rundt i her lejligheden. Han er bare super kærlig og rar at være sammen med. Så er der en fra Victor, der spørger, taler du stadig med Nicky Topgaard? Nej, det gør jeg ikke. Det er et spørgsmål, som jeg får rigtig tit. Vi snakker ikke sammen. Jeg tror, vi voksede fra hinanden som for nogle år siden, og ja, vi har ikke rigtig snakket sammen i rigtig, rigtig mange år efterhånden. Og det sidste spørgsmål her, den er fra Sheila. Hun spørger, hvad har du af planer om nye Vanlife-ture? Jeg har desværre ikke nogen planer lige pt. Jeg har tidligere lavet lidt samarbejde med forskellige firmaer, men ja, på grund af corona, så har det hele været vendt rundt, og efterspørgelsen på vans har simpelthen været så stor, så der har slet ikke været plads til at kunne låne vans ud fra firmaer, som jeg normalt har kunne samarbejde med. Så desværre pt. Ingen planer. Men må ikke snart, der kommer noget vanlife-indhold her på kanalen. Yes, det var alt, hvad der var spørgsmål. Nu skal jeg faktisk have pakket mine tasker og alt mit grej. Jeg har fået købt noget fedt køkkengrej, fået købt noget fed mad til den her tur, som jeg går og hygger mig lidt med. Glæder mig sindssygt meget til Norge. Jeg sejler derop til Oslo om tirsdagen. Så ankommer jeg om onsdagen, og så skal jeg køre et godt stykke nordpå. Og så kommer jeg til at lave 2 vlogs derfra. Jeg kommer ikke til at redigere undervejs på turen, så det er altså først, når jeg kommer hjem ugen efter, at jeg lige får redigeret vlogsene, så de kommer op på kanalen, så I kan se dem. Tusind tak, fordi I så med i dag. Husk at like og subscribe. Vi ses om ikke så længe. Er det rigtig godt. Hej.